Hej og velkommen til. Du har netop købt et Paddy Rescue Diver kursus og betyder, at du inden længe skal deltage på det her kursus her hos Diving 2000. Paddy's Rescue Diver kursus, det er et ret sejt kursus. Det betyder, at du er kommet ret højt op ad stigen. Nu skal du til at lære om noget redning og noget redning i forbindelse med dykning helt specifikt. Det er et kursus, som gør dig til en meget, meget attraktiv body, fordi at du jo har noget uddannelse og noget erfaring inden for redning. Det er Paddy's Rescue Diver kursus er det, der har for bedst vurderinger og bedst anbefalinger af hele Paddy's uddannelsesvifte. Det gør det, fordi det er et kursus, hvor man rører sig. Det er et kursus, hvor man bliver max presset. Adrenalinen pumper i kroppen. Men det er på en god måde, og det er på en fed måde, fordi det hele det er træning. Så du skal sætte dig op på nogle rigtig, rigtig spændende dage her hos os, sammen med nogle medkursister og sammen med instruktører og divemasters, som vil komme til at presse dig på den gode måde. Det er sådan, at inden du møder på kursus, så er der lige nogle ting, vi skal have forberedt hjemmefra. Det gælder først og fremmest en tilmelding, fordi det du har gjort nu, det er, at du har købt kurset inde på vores webshop. Det gælder ikke som en specifik tilmelding til et kursus, det er bare et køb af selve produktet. Nu skal vi have lavet en tilmelding, så du ryger ind på et helt specifikt kursus, lige præcis det kursus, som du gerne vil. Og så du sørger for, at du får besat din plads. Det gør vi på en side, som hedder ediving.dk. Så det du skal gøre, det er, at du skal taste ediving.dk i din internetbrowser. Og når du har gjort det, så kommer du ind på en side med en stor blå baggrund på. Allerøverst på den, det første du skal gøre, det er, at du skal krydse af, hvilket kursus det er, du har købt, og hvilket kursus du gerne vil tilmelde dig til. Det er altså et Paddy Rescue Diver kursus, redningsdykkerkurset. Det skal du krydse af. Så står der en kursus startdato. Det er altså den dato, hvor kurset starter, du skal taste ind der. Og det bør du allerede vide, fordi da du købte kurset inde på vores webshop, der var der en rulle ude i højre side, hvor du kunne vælge de datoer, du godt kunne tænke dig at komme på kursus. Og det er dem, du skal skrive igen nu. Ikke alle datoerne, bare startdatoen, så den første af de datoer. Efter det her, så kommer der lidt personlige informationer på dig. Det betyder, at vi skal have din fødselsdato, vi skal have dit navn og lidt forskellige på dig. Vi skal også have lidt størrelser på dig, noget højde, noget vægt og noget skostørrelse. Det skal vi, fordi at du er kommet til et stadie i din dykkerkarriere nu her, hvor det kan være, at du har dit eget udstyr og det meste af det. Men hvis nu du skal låne noget udstyr også, så skal vi bruge dine størrelser, så vi kan pakke det udstyr. Så derfor så skal du udfylde de her størrelsestabeller. Når du har gjort det, så kommer der et punkt, der omhandler en flexforsikring. En flexforsikring, den kan du stadigvæk nå at vælge at købe nu her, men du skal gøre det, inden du færdiggør din tilmeldingsformular herinde på eDiving. En flexforsikring, den dækker, hvis du skulle blive forhindret i form af sygdom eller i form af arbejde lige op til kurset. I så fald, så kan du med en flexforsikring blive flyttet til et andet kursus i sæsonen. Det er sådan, at hvis man ikke har en flexforsikring, så skal man anse sit dykkerkursus her lidt ligesom en biografbillet. Kommer man ikke til forestillingen, kommer man ikke til tiden, så er billetten spildt. Det er ærgerligt, og derfor så kan man vælge at købe den her flexforsikring. Den koster 10% af kursets pris, så det er relativt små penge, man skal lægge for den. Husk, det skal gøres, inden du færdiggør din tilmelding her på eDiving. Når du har færdiggjort den og trykket tilmelding ned i bunden, så frafalder muligheden for at købe din flexforsikring, så du skal have vurderet inden der, om du vil købe den. Og det er også derfor, at spørgsmålet kommer her på tilmeldingsformularen, hvor du skal krydse af, om du har købt eller om du ikke har købt flexforsikring. Så kan du scrolle lidt ned i bunden af tilmeldingen. Der er der et login. Det er sådan, at du formentlig allerede har et login til vores aktivitetskalender. Hvis du har taget nogle kurser hos os før, så har du allerede et login. Og hvis det er tilfældet, så springer du den her login-fase over. Det er simpelthen et punkt, hvor du kan oprette et brugernavn og et password. Er det her dit første kursus hos Diving 2000? Har du taget dine kurser andre steder? Så kan du oprette et brugernavn og et login, og så får du et login til vores aktivitetskalender. Det er en kalender, hvor du kan se alle vores aktiviteter i forhold til dykkerture, til dykkerrejser og også til dykkerkurser. Så du efter kurset kan gå ind og tilmelde dig lige præcis det, som du godt kunne tænke dig at deltage i. Som sagt, har du været i kontakt med Diving 2000 før, har du været ude at dykke med os før, har du taget et dykkercertifikat før, så har du formentlig allerede et login, og så springer du den del over. Nederst er der en grøn knap, der står tilmeld på, den trykker du på. Og hvis alle informationer ovenover er korrekte, så vil du blive kastet tilbage op i toppen, og så kommer der en note med, at din tilmelding er registreret. Og du vil også modtage en mail i din inbox med et kopi af selve tilmeldingsformularen. Hvis ikke du bliver kastet op i toppen, så er det formentlig, fordi der er noget, du har tastet forkert, eller noget, du mangler, så kan du lige prøve at scrolle tilmeldingen igennem igen, og se, om du har det hele med, og så prøve at trykke tilmelding igen.
Det var selve tilmeldingen. Når du har lavet den, så er du røget ind på det specifikke kursus, som du gerne vil deltage på. Og så har vi modtaget information om det også. Så er der noget materiale, og det er sådan, at du formentlig har købt dit kursus online på vores webshop, og det betyder, at vi allerede har sendt din materialepakke afsted. Hvis du ikke har modtaget den, så modtager du den inden for ganske kort tid. Din materialepakke den indeholder lidt forskelligt. Den indeholder først og fremmest en bog. Det er det, som vi kalder for manualen. Den skal du have læst. Der er et introduktionskapitel, og så er der fem kapitler, eller fem sektioner, bliver det kaldt i bogen her. Efter hver sektion er der det, vi kalder en kundskabstest. Det er en lille kort test, som gennemgår det foregående kapitel, du lige har læst. Den bedes du udfylde og svare på, fordi når du så møder til dit Rescue Diver kursus her i Diving 2000 i vores teorilokaler, så er det de kundskabstester, vi gennemgår i forbindelse med teoriundervisningen. Nederst i kundskabstesten, der kan du sætte din underskrift. Det må du gerne lade være med at vente med, så sætter du den her, når du kommer til undervisning. Når vi har gennemgået den respektive kundskabstest, så får du lov til at sætte en underskrift i bunden. Men altså, læse de fem kapitler over introduktion og udfylde de fem kundskabstester, der er i bogen, så er du klar til kursus. Dernæst er der en video med os, og det er en video, der gennemgår de samme ting, som er i bogen. Den skal du se, om du kan få farvespillet og få set også. Det er en rigtig, rigtig god måde at få viden ind to gange. Altså først, at man læser det og får det ind på tekst og på skrift. Og dernæst kan jeg sætte en DVD på og så se nogle billeder, hvor de forskellige øvelser og de forskellige ting de bliver vist med billeder og med lyd. Den kombination af DVD og bog, den gør, at man står knivskarpt til undervisningen og til træningen her i vores lokaler. Sidst men ikke mindst, så er der det med, vi kalder for en slate. Det er en tavle, en plastiktavle, som du skal bruge under kurset. Du kan kigge lidt på den hjemmefra allerede, men det er ikke noget, der har med pensum at gøre, andet end den skal bruges til selve træningen, den praktiske træning. Der er på den ene side et skema til håndtering af dykkerulykker, og på den anden side er der lidt det samme, også et skema til udfyldelse i forbindelse med dykkerulykker. Det vil din instruktør sætte dig ind i på selve kurset, men du kan kigge lidt på det hjemmefra allerede. Det var de materialer, der kommer i materialepakken. Som sagt, så er den allerede sendt til dig, hvis du selvfølgelig har valgt at tilkøbe materialepakken. Det kan også være, at du allerede har købt den et andet sted, og så kan det være, at du allerede har den. Men hvis du har valgt at tilkøbe materialer, så er den på vej til dig nu her. Så er der lidt erklæringer, du skal have udfyldt. Hvis du har været på kursus hos os inden for det seneste år, så har vi faktisk de erklæringer fra de tidligere kurser, så behøver du ikke udfylde nye. Har du ikke været på kursus hos os, eller er det længere tid siden end et år siden, så skal vi have tre erklæringer fra dig. Det gælder en helbredserklæring, som du skal udfylde. Helbredserklæringen består af en masse spørgsmål, hvor du skal skrive ja eller nej ud for hvert spørgsmål. Er den fyldt med nejer, så afleverer du den, kommer du bare med den, som den er. Du sætter din underskrift ned i bunden, og så kommer du med den, som den er. Har du et eller flere ja'er på din helbredserklæring, så skal du en tur til lægen og have lægen til at skrive under på, at det er forsvarligt, at du deltager på den her type dykkerkursus. Selve erklæringen den ligger som et link. Det gør alle tre erklæringer, ligger som link hernede ned under filmen. Det er vigtigt, at du kommer en tur til lægen, inden du kommer på kursus, fordi hvis du kommer med en helbredserklæring, hvor der er et ja på, og lægen ikke har skrevet under, så må vi ikke tage dig med i vandet. Så sørg for at få kigget på den i god tid, så du har mulighed for at få bestilt en tid hos lægen, inden du skal på dykkerkursus. Så er der en erklæring om risiko og ansvar, og der er PADIS regler for sikker dykning, og dem skal du have underskrevet i bunden. Der er ikke på samme måde samme krav til, at der er andre, der skal ind over den erklæring, så det kan du i og for sig gøre næsten i sidste øjeblik, men jeg vil anbefale, at du får kigget på dem i god tid. Og dem ligger der også, som sagt, link til hernede under filmen. Så er der ikke så meget andet at sige, end at vi glæder os super meget til at se dig på kursus her hos os. Skulle du have spørgsmål til noget af det, jeg har gennemgået her, spørgsmål til materialerne, til tilmeldingen, den vigtige tilmelding, eller til nogle af erklæringerne også, så skriv os en mail eller ring til os på vores telefonnummer. Vi sidder klar, og vi hjælper dig rigtig, rigtig gerne, så du får den bedste start på dit dykkerkursus her. Jeg håber, vi ses. Hej.